I can't do it. I'm going to call it. Did you put it clean, Nick? Huh? Is it a... Is it a... Hold da ved, ja. Har du sådan en morgen, du blev overfaldet af en hæn? Der er noget, der hedder fuldstændig det samme i Valisær. Er det? Hvad hedder det godt? Hvad sagde du, det hedder dernede?